Nogle gange får små begivenheder stor betydning, hvis man giver dem lov. Hos os har et lille teater vendt op og ned på vores hverdag siden dengang i 2014, da vi bar det op ad trappen til første sal. Siden er det næsten blevet et familiemedlem, og det forlanger lige så meget omsorg og kærlighed som alle vi andre. Om det er sundt at være forelsket i et teater, ved jeg ikke. Men vi sidder i hvert fald i saksen nu. Og hvordan kan man andet? Fantastisk. Modelteater fyldte rigtig meget i min barndom, men det her teater har jeg aldrig spillet på. Det har stået i glemsel på mine forældres loft i 38 år, og nu skulle loftet repareres, så jeg fik teateret hjem. Jeg spurgte børnene, om vi skulle sætte det i stand og begynde at spille på det. Det ville de gerne, bare det var mig, der satte det i stand, og dem, der spillede på det. Så sådan er det blevet. Og så sætter vi den forsigtigt, Sofia. Har du fat? Ja. Nu har vi meget mere scene, kan du se? Bortset fra det lidt ydmygende i at være besat af et modelteater, er det også ret spændende. Jeg har nogle af mine bedste barndomsminder fra mørket, hvor jeg og 4 klassekammerater spillede Soldat med fyrtøjet, Skatteøen, Jorden rundt i 80 dage, Elverhøj og Aladdin, i stedet for at gå til fester og hænge på gadehjørnerne. Og jeg tænkte, Charlotte, Jan, Ulle og jeg har ikke mødtes siden vi var små, og det er utroligt så meget, de kan huske. Og alle har de åbenbart gemt teateret i hjertet, ligesom jeg. Så det, jeg husker fra det, det er det, at I som familie var sammen om noget, som nærmest var fagligt. Ikke? Hvor jeg jo var vant til, at forældre var forældre, og børn de legede. Og det var jeg jo ikke vant til, at man gjorde over noget, som ikke havde noget med skolen at gøre. Altså, det var men det er fedt at komme ind i sådan et værksted, hvor der er nogen, der ligesom... Det er da meget sjovt, jeg tror ikke, vi havde gjort det altså, af egen fri vilje eller sådan. Det er sådan fint at komme... Nå, men altså det der med at sætte sig ned, altså en båndoptager, alt muligt, der skal indspille, og musik, og det hele skal passe, ikke også? Altså min søster og jeg, vi tog bare bogen, så læste vi op. Og, og spillede samtidig. Og spillede samtidig, ikke også? Jeg husker det mere som det der frirum en gang om ugen. Og vi havde det jo enormt sjovt og lavede alt muligt andet også. Og så kan jeg godt huske, at det var sådan lidt strammer, når vi hellere ville lege og overvære det, så vi slår os ruinen og ting og sager, så skulle vi tilbage. Piske hjem og lave det der kedeligt. Så tilbage. Men også sådan de der fantastisk store mennesker, dine forældre er, var, at de, altså hvis det var mig, der skulle have 4 børn overnattende en gang om ugen, jeg var der derhjemme nu. Det ville det var en gang om ugen. Det var en gang om ugen, og de kørte os til stationen, og de diskede op med lammekøller og sådan noget. Der var en helt stor udtræk hver gang, ikke? Altså, det var sådan lidt af sådan en lidt spændende hule at komme, ikke? Så det var altså enormt hyggeligt at være der sammen med Nulle og Ibe. I forhold til, hvordan børn i dag de har det, at vi havde tid til det, og vi tog os tid til det, og vores forældre, dine forældre, gav os også tiden til det, ikke? Det som Ulla siger, altså det var jo dem, der gjorde det muligt. Jeg selv spillede amatørteater også sidenhen. Altså, da jeg flyttede til Aalborg, der var jeg med i sommerspillene i Hjørring. Jamen Janke, du kan jo synge. Jeg synger jo. Det er sgu da rigtigt, ja. Fast og har mit eget lille herrekor, som vi optræder med og så videre. Jo. Og det kommer alt sammen fra modelteater. Simpelthen. Altså, jeg tænkte, det er simpelthen mig. Det stammer derfra. Jeg har mere sådan det visuelle. Når vi kører, jeg bor ude lige ved siden af, hvor Charlotte boede, og når vi kører hjem ad Strandvejen og kigger ud over Øresund, og det er fuldstændig blankt, og lige der kommer sådan tanker lige i kanten af horisonten, så siger jeg, gud, det er ligesom et dukketeater, fordi det er sådan tanker, der bliver ført ind fra højre ind. Og nu siger jeg, hver gang havet er stille, så siger min familie, se, det er ligesom et dukketeater. Så det er sådan noget, jeg har ført ind i sådan en visuel tilgang til havet, når det er blankt. Har man først fået modelteateret ind under huden, forsvinder det ikke så let igen. Det er nok også derfor, der stadig findes folk, der har beskæftiget sig med det lille teater uafbrudt hele livet. En af de mest fingerfærdige af slagsen hedder Peter Let Christiansen. Han skriver sine egne forestillinger, ofte med sang og musik, og han har lavet modelteater i 63 år. Ham glæder jeg mig til at møde. Hej, goddag. Goddag, Peter. Velkommen. Tak. Kom indenfor, træd nærmere. Så denne vej her. Ja, wow, der står det. Ja. Ej, hvor er det flot. Ja, så det er jo altså et C-teater. Ja, det er faktisk det teater, du har haft, siden du var barn, du stadig spiller på. Ja. Og det er jo bare lige, så vi bliver for forklaret, det er det Kongelige Teater indvendigt her, og det Kongelige Teater udvendigt her, ikke? Ja. Med galleriet. Ja. Det synes som du har fået lavet nogle af de her hærder til formålet. De blev lavet dengang i 1949, og de er
skræddersyet lige efter modelteaterhåndbogen dengang. Så det er sådan nogle, man kan dreje, så får ja, man så man dreje og få forskellige farver, og det kan rampen jo også. Altså rampen også. Hvor er det skægt. Ja. Peter, du skriver jo dine egne stykker. Ja, det var det. Altså efter jeg gik på pension der, så lavede jeg det stykke her. Og det var altså, udgangspunktet var den her gamle børnebog af Kaj Munk. Ja. En af Peters seneste forestillinger gennemgår hele den danske kongerække, og der skal jo en del figurer til. Vi her var så heldige at finde en plakat, hvor alle kongerne fandtes. Så var der en af tilhørende, der sagde, at vi skal lige have en præsentation af alle kongerne i sådan en ræd, om jeg så må sige. Ja. Så vi havde dem alle sammen inde og modtage applaus efter forestillingen. Og så kommer dronningen ind her. Dronningen er her. Og vi har sandelig også fået ceremonimesteren med. Og Jean Olsen, nu er han jo gået på pension. Og du har simpelthen fået dem tegnet efter virkelige personer? Ja, og her er Frederik den 5. i egen høje person. Og for at vi synes, det blev lidt bart, så han blev så omgivet af nogle damer der. Ja. Så får vi så pantomimeteateret med dronningens egne kulisser. Så flytter vi de der hofdamer, og vi flytter kongen her, og så ser man Didrik og Vidrik fra et folkesagn. Altså det er jo dronning Margrethes egen scenografi, som vi har lavet en kopi af. Ja, vi fandt det i en bog, og så skalede vi det ned, så det lige passede til pantomimeteateret der og så videre. Jeg kan huske, at da Peter Falster og jeg opførte stykket, jeg tror det var 35. gang, så det var den sidste gang, vi spillede det, så klappede vi i hænderne og sagde, det er første gang, vi har lavet det uden fejl. Det lykkedes én gang at spille det uden fejl. Det lyder også som, det var meget ambitiøst. Ja, det var det første stykke, jeg lavede. Det handlede om den gamle soufflørklub, som var sådan en gruppe af ældre herrer, der spillede dukketeater for hinanden. Da de mødtes den 9. Altså man kan sige, den første gruppe, der spillede modelteater i Danmark. Ja. Allerede i 1929 var modelteater en alvorlig sag. Og medlemskab af Soufflørklubben krævede, at man bestod en svær optagelsesprøve. I Peters stykke bedømmer medlemmerne hinandens forestillinger. Altså modelteater, spillet i et modelteater. Det kan næppe blive mere ambitiøst. Og der var så lys på scenen der, og figurerne kunne føres ind og ud med underføring. Det er altså ikke vanvittigt driftsikkert. Jeg har ikke fået det fint justeret. Nej, var det fint. Der blev så klaget over, det var i første akt, hvor de sidder, som sagt, ude i haven. Der blev der klaget over, at man ikke kunne finde ud af, hvem der sagde noget. Og så opfandt vi denne her lille mekanisme. Du kan se, at han nikker lidt. Nu sidder den lidt løst, men jeg kan tage den her i stedet, for han nikker lidt, når han har sagt noget. Nej, det skal ikke. Og hvis du drejer en lille smule, du skal bare lige røre ved den. Ja, så drejer jeg hovedet. Så kommer det. Så kan man se, hvem der taler. Så kan man se, hvem der taler. Men det kan også gå galt. Der var en gang, vi spillede det, kan jeg huske, for mine børn. Og det de bedste kan huske fra forestillingen, det var, at et af hovederne røg af og trillede ind ad gulvet. Så det var jo ikke meningen, altså. Det var medlemmer af denne Soufflørklubben, der senere stiftede Dansk Modelteaterforening, som stadig eksisterer i dag. Så spillede de jo altså billard. Præcis på premieredatoen for disse film er det 100 år siden, at Soufflørklubben blev grundlagt, og 75 år siden Dansk Modelteaterforening blev grundlagt. Det er jo ganske stort. Og se, så kan hun altså så kan hun spille billard der. En af hemmelighederne bag Peters fingerfærdighed er noget specielt udskæringsværktøj, som er lavet i 1950, specielt til modelteater. Og det har Peter selvfølgelig passet godt på gennem alle årene. Min far købte i 1950 det, der hedder Clean Cut. Man har altså 6 forskellige af sådan nogle små skruetrækker, eller hvad skal man sige, sådan her, som en gang imellem skal slibes og spidses til i forskellige bredder. Hvad blev det oprindeligt brugt til? Jamen, det er lavet til at skære dukketeater. Man købte det hos Carl Larsen, sådan et sæt her, Clean Cut. Okay. Og jeg tror, jeg har reklamen for det her.
clean cut. Det var inden hobbyknivenes tid. Ja. Altså, det er ikke godt til at skære lange, lige stykker ud. Der skal man hellere bruge sådan en moderne en, som den her, ikke sandt? Sådan en der. Ja. Men det andet der, løv og ansigter og hænder og arme og ben og huller i figurer, der er det her det rigtige. Og her er vejledningen fra det, tror jeg, der står. Hvad står der? Ja, der står udskæring. Det er vejledningen fra 1950 fra det var dengang, der var så meget salg i modelteater, man kunne simpelthen lave udstyr, som var kunne sælge kun til modelteater. Kun til modelteater. Jeg tror, det kostede 20 kroner. Det har været vanvittigt dyrt. Ja, det har været ret dyrt. Men vi har altså også haft kolossal meget fornøjelse af det. Det må jeg sige. Inspireret af besøget hos Peter gik jeg straks i gang med nogle nye bevægelige figurer. Blandt andet en vinkende arm til Nureddin, som jeg først har klistret på låget af en kagedåse og klippet ud. Armen skal jo være helt flad, så pap duer ikke. Nu skal jeg så til at lodde armen fast på den ståltråd, der skal styre den. Og det er jeg ret dårlig til. Nu er elastikken jo blevet en hel del løsere, men ja. Hans underarm er lidt for langt ude til siden. Nej, jeg bliver nødt til at lave det om. Pokkers. Meget af arbejdet med modelteateret laver jeg alene nu. Det meste foregår jo også i børnenes skoletid. Men den vigtigste grund er, at træningen på modelteateret har gjort det muligt for dem at få roller på alle mulige andre teatre. Store, fine steder. Så nu sidder jeg her og laver familiesammenhold for mig selv, for forestillingen skal jo være færdig. Hvilket er en fin undskyldning for ikke at tage telefonen og læse sine mails. Underarmen er stadig lidt langt ude, men det kan godt gå an. Aladdin, hvis du har lyst, kan vi gå en tur i morgen i stedet. Det mest forunderlige ved modelteater er, at det er så grænseløst. Der viser sig hele tiden nye dimensioner og muligheder, lige når man tror, at man har set det hele. Hvis man har et barn, eller som har en særlig sans for det kreative, en lyst til at udtrykke sig, har en fantasi, så kommer det altså i særlig grad til udtryk i modelteaterets verden, fordi man netop kan arbejde med alle disciplinerne. Man kan skabe illusioner med lys, man kan arbejde med det visuelle, med rum, man kan arbejde med tid. Altså, hvis man har lyst til at udtrykke sig, har lyst til at fortælle historier, så mener jeg faktisk, at modelteater er en usædvanlig god måde at få afløb for det for. Der er mange forskellige faser i det. Det er noget, man selv har gjort. Det tror jeg også, jeg har taget med fra det at lege med dukteater som barn i min karriere. Du kan arbejde med lys, du kan arbejde med lyd, du kan arbejde med farver, du kan arbejde med tredimensionelle udtryk også. Man skal tage sig af teknikken, hvordan kommer figurerne ind og ud, hvordan kommer scenografien, altså kulisserne, op og ned, hvornår skal man trække det op og ned, hvordan kan man få det til at blive som det størst mulige eventyr og den størst mulige oplevelse for de publikummer, der sidder og oplever det. En anden af de helt store modelteatereksperter hedder Per Bollerup. Det er Martin. Han er tidligere skolelærer og bor på toppen af et stort hus i Gentofte. Goddag, min ven. Goddag og velkommen. Tak fordi vi måtte komme. Ja, her er teatersalen. Nej, det er fint. Der er altså ikke indrettet som teatersal nu, men der er 9 stole, og det er det ideelle at spille for. Det er jo åbningen af Aladdin med morgen ved Isfahan. Ja, det er det. Uden for Isfahans porte. Han kan tæske Aladdin med den arm der. Kan I se den? Ja, med målebåndet. Ja, og så kan han vælte bagover. Ej, hvor er det skægt. Så med stængerne i vejret, det er dødsøjeblikket. Ja. Og så, hvad sådan er det så, der sker? Så går der ild i bålet der, og der kommer flammerne op. Ja. Sådan der. Og så til sidst, så forsvinder han helt ned. Ja. Inden en forestilling, så skal den altså præpareres. Og så skulle han kunne komme op. Og så sidder han op igen nu. Ja. Og så skal den der slås ud, sådan at når han først så sidder han får sit hjerteanfald, så vipper han. Ja. Og så når han i et dødsøjeblik, så falder han bagover, så bliver han grebet af den der lille der. Og når han så skal helt væk, så trækker vi den væk, og så kan han komme helt ned, som han var før, ikke? Ja. Så sådan fungerer det. Ja.
og ligbærerne, så kommer de ind, og så dør ham der Mustafa, og så bærer de ham ud. Der kommer han så frem. Der var han, ja. Og så bærer de ham ud. Men jeg tænker på, at vi har med der, hvor Aladdin får appelsinen i turbanen. Det vil vi meget gerne se, ja. Men det kan jeg godt lige vise jer. Og så det første, der sker, det er, at troldmanden Nureddin, han kaster nogle appelsiner op i luften. Der kommer de. Og de forsvinder så op i sofitten. Og så sker der det, at Aladdin, han griber en med den ene hånd, og en med den anden hånd. Og så den sidste her, den skulle meget gerne ende i hans turban. Det gjorde den. Fantastisk. Ja. Så kommer de ind her fra hver sin side, og samles der. Ja. Og så sådan der. Ej, og så kan de danse, og det er jo netstrømpeben, ikke? Ja. Og det er jo selvfølgelig også der, folk er jo syge og grin. Sådan der. Ja, det er fint, hvis du holder. Og så, nu bremser jeg altså snoren her, men der kommer de. Og så kan I se de små blylodder. Ja. Og så har du taget en ispind, er det ikke det? Eller hvad er det? Det er noget, der nej, ligner det. Det er bare en tynd liste. Det er rørepinde fra færgen mellem Ystad og Rønne til kaffen. Det der med at klargøre en forestilling, det tog mig jo i starten noget med 1,5 til 2 timer. Og gøre den klar? Og gøre den klar. Ja. Og nu til sidst, der er jeg blevet så trænet, så jeg er jo nede på en halv time. Og det er altså fordanserinden, der kommer ind nu. Ej, det er sart, det er. Hun kommer ind her, og så åbner hun for godteposen, og så ryger bananerne ned. Men altså, der kan jeg sige, at man skal ikke frygte det, fordi altså netop det, du siger om, at den der illusion er en illusion, er en udtænkt virkelighed. Man skal stole på, at publikum æder aftalen om, at det her, det er altså ganske bare nogle papdukker, men nu leger vi, at de er levende. Ja. Og det gør jeg aldrig oplevet andet, end publikum æder præmissen. I sidste afsnit sagde jeg ganske vist, at jeg ville beholde Nureddins hule, som den var i Alfred Jacobsens originaludgave, men jeg kunne ikke modstå fristelsen til at lave den lidt dybere alligevel. Jeg tog det traditionelle mellemtæppe, som er det her, og så tog jeg bagtæppet, som er det, der er allerbærest, og taget nogle fotokopier og klippet og klistret, og så er der altså opstået nogle nye kulisser. Den her for eksempel, den har fået ekstra bøger. De bøger, der er her, er blevet kopieret et par gange og vendt og drejet. Klipperne er også drejet rundt. Man kan jo bare klippe det hele ud og sætte det sammen med fotokopi. Det kunne man ikke dengang, jeg lavede det, da jeg var dreng. Jeg har så dårlig en kopimaskine, så jeg er nødt til at male lidt på det bagefter, fordi farverne bliver dårligere. Men så har jeg altså fået en kulisse her, og så har jeg fået et nyt mellemtæppe dernede. Og så har jeg så stadigvæk bagtæppet allerbagerst. Men jeg havde en anden udfordring, og det er, at Nureddin skal sidde og læse. Og det foregår bag det her bord, og det er normalt ikke så svært, fordi alle modelteatre har en faldlem, undtagen mit. Så jeg har nogle huller i gulvet, og dem har jeg brugt før med nogle slisker, og jeg tænkte, man må kunne lave det samme ud af de her slisker. Og det vil sige, når han sidder og læser, så er han faktisk bare et stykke ned ad slisken. Så nu kan Nureddin sætte sig, og så vil det jo være naturligt, om han også bladrer i sin bog. Det er en af de få effekter, jeg lavede, da jeg var barn, og som har overlevet til i dag. Som tidligere nævnt, vil jeg også gerne have effekten af, at han slog på sit kranium, så det trillede på gulvet. Så jeg skar kraniet ud og monterede det på et stykke træ med noget ståltråd, så det kan dreje rundt om sig selv, mens det falder på gulvet. Men så skal vi jo have den her figur, der kan slå. Ham her, som jeg har vist et par gange. Han kan jo løfte armene op, og det vil sige, at han kan måske slå med sin højre hånd. Hvor dumt! Jeg havde glemt, at den også skulle hjælpe ham ud af hulen igen. Hævn! Jeg må afsted til Isfahan hurtigst muligt. Så kan du vente dig, Aladdin. Men mit egentlige projekt er at forsøge at give noget af det, jeg selv har fået af mine forældre videre til mine børn. Hvordan kommer jeg i mål med det? Hvad siger nogle af de professionelle? Hvordan kan man give dannelse videre til næste generation? Du må jo lade dine unger være i fred. Altså, det bestemmer de selv. Og Giacomo, som min søn hedder,
Han er jo så søn af Dario og mig, og det kan du nok tænke dig har været en tilværelse for et barn, som har været fyldt med svigt. Altså, du har ikke sådan en karriere, som jeg har, uden at svigte til højre og venstre. Det kan du ikke. Så det jeg har gjort ved altid at arbejde, altid at filme, altid at gå hjemmefra, det har jo været Giacomos skæbne. Og den mor og far har han så haft. Og da han så blev student og syntes, han skulle være et eller andet, så ville han være forretningsmand eller et eller andet. Han ville overhovedet ikke tale om noget af det der rædselsfulde, som far og mor havde lavet. Det er ikke altid let at være forældre. Og hvor meget skal man i det hele taget fylde som voksen? Men min far kunne noget andet. Han var nemlig indsigtsfuld og klog nok, og kærlig nok, og omsorgsfuld nok til at sige, det kan jeg ikke, det skal du. Og så som skolelærer kom han hjem med papir og glanspapir og tegnede ting og dit og dat, og så kigger han og sagde, far, hvordan det... Og så blev det learning by doing. Fordi altså, min far kunne ikke slå en pind i en lort uden at ødelægge begge dele, og hammeren, vil jeg sige. Men jeg er blevet rigtig god til det hele, fordi jeg har fået lov. Og fordi at både min onkel Erik og min far holdt snitterne væk og sagde, det skal Søren selv. Mit store ønske har hele tiden været at bruge modelteateret som et fælles omdrejningspunkt for familien. Men kan det overhovedet lade sig gøre? Hvis man skal gøre det, så tror jeg, man skal gøre det ved, at man samler familien og siger, kunne det være sjovt at lege med det her? Og lad os se, hvad vi kan få ud af det. Lad os starte med at klippe den, der kan klippe dekorationer og figurerne ud. Starte med det. Sæt det op på scenen, og så begynde at arbejde med det. Man skal nok starte så meget, og så selvfølgelig med en glæde ved at lave det. Et glæde ved også, at temaet i et af de stykker, man vælger, at det er noget, der fascinerer børnene. Ikke? Og så lige pludselig ringede telefonen, og så sagde Giacomo til mig, hvordan bliver man instruktør? Så sagde jeg, tak, det må jeg nok sige. Så nu er han filminstruktør i dag. Og mit barnebarn, August, han er en glimrende guitarist. Okay. Han rejser over hele verden og spiller guitar. Ja. Ja, så et eller andet det ligger andet der er nok lykkedes. Ja. Men det er ikke mig. Altså, det er ikke mig, der siger ikke andet, end jeg er. Jeg tror, de skal have lov til selv at vælge det til. Og sådan er det vel med børn. Men jeg har med fornøjelse allerede set, nu er mine børn stadig små, men min nevø og min niece lavede faktisk en dukketeaterforestilling, en lille en endnu, som de opførte for os med stor pryd, og som mine to piger sad og jublede over at se. Så det gamle dukketeater er allerede ved at blive stødet af igen, og ja, et eller andet sted håber jeg selvfølgelig nok, at næste generation vil finde samme glæde ved det, som vi gjorde. Altså, hvis mit barnebarn, som nu er 1 år, hvis han en dag kommer og siger, bedstefar, jeg vil gerne spille modelteater, jamen, det vil jo være som at sætte ild til noget benzin, ikke? Så siger, okay, jeg vil prøve helt stille, og så tror jeg dagen efter, at han vil have huset fyldt med alting. Det er jo stadigvæk de samme gamle gode historier, som Gøngehøvdingen. Den fascinerer jo altid. Den har vi også lavet på teateret, selvfølgelig, som musikforskning. Og der fascinerer den jo også, det tør man sige. Ja, jeg vil jo gerne kunne sige med denne udsendelse, at dine 2 største succeser er inspireret af papirteateret. Det er måske at trække det for langt. Det er... altså, du må godt sige, den har jo gået i 18 år eller 20 år, har Skatteøen gået. Så altså, som kommerciel succes, så har der ikke været noget større. Jo, der har været Nødebo Præstegård, men den er også kommet som dukketeater. Vi vil alle sammen gerne forhindre vores børn i at falde over de sten, som vi selv er faldet over. Og alligevel ved vi, hvis vi har bare et minimum af snøvs og fornuft, at det er vitalt afgørende at lægge nogle småsten foran dem, så de kan lære at snuble. Der er en ting, der er vigtigt. Det er, at vi mennesker ikke får alting serveret. Vil du også tegne lidt? Og ved at sidde og trykke på en knap, og så se et eller andet på tv, og så trykke, hvis man ikke gider, så ser man en anden kanal og så videre. Det dukketeater havde,
det var, er man ikke med, så går det slet ikke. Og det har vi brug for, at få noget med, hvor man er medskabende med. Det kreative. Det er mennesker, det kreative, det har vi brug for. Så vi skal have noget mere fælles liv ind i familierne. Så jeg tror, at det kommer lige så stille. Fordi hvis man møder nogen som os, som i den grad har haft så meget glæde af det, så lad os få glæden op at stå ved at turde begynde igen. Og bare begynde helt stille og roligt. Ikke? Der er flere muligheder. Og lad os give kommende slægter og familier de muligheder og sige, kast jer forkert ud i det. Og se at få det sjovt i familien sammen. Der er noget at tænke over, og noget at arbejde videre med. Vi skal give vores børn alverdens dannelse, men vi skal samtidig slippe dem fuldkommen fri til at opdage det hele selv. Bare der var en manual af en slags. I 11. afsnit skal vi forsøge at samle trådene fra de 5 år, vores modelteaterprojekt er endt med at tage. Først og fremmest er der jo premieren på Aladdin, som vi langt fra er klar til. En skat. Min egen skjulte dagsorden om, at modelteateret skal være det store dannelsesprojekt for børnene, kommer jeg nok også til at justere lidt undervejs. Det har været sjovt og ikke så sjovt på samme tid. Men hvad med selve modelteateret? Vil dette langsomme fænomen kunne overleve i en verden af skærme og passiv underholdning? Se med næste gang, når 11. og sidste afsnit ruller over skærmen.